Han går så ind til at snuse lidt. Tror han er sulten. Hvad må han skal? Han overvejer. Hvad skal han? Han går om bag ved kassen. Åh nej! Klatrer han op? Han klatrer op af kassen. Nej, han kravler sådan ved siden og ret bag. Jeg kan ikke se noget. Ja. Der er ikke noget. Der er ikke nok lys. Okay. Vi skal komme ud. Hej, Frede. Frede. Hej, Frede. Hej, Frede. Og så spiser han en mælis hånd. Skal vi sige tak for dig, Frede? Mange tak.